Hej og velkommen til den her video. I den her video skal vi altså lave meme strats i ranked. Vi skal nemlig se, og så skal om vi se, om vi kan nå champion. Ja, vi skal se, om vi kan nå champion med meme strats. Se, om de stadig virker i 2026. Og bare Ja, og vi vil også sige godt nytår. Godt nytår derude. Men tag jeres popcorn, læn jer tilbage og nyd videoen. Nej, kom, vi lader her. Der er sindssygt mange træer og sten. Okay. Vi skal også have noget, så vi kan fiske. Ja. Jeg tænker, du holder sådan noget 3 mechas og 8 floppers. Ja. Okay, jeg gør lige sådan her. Okay, for første spil, så skal vi altså Skybase. Helt OG Skybase. Så det virker i 2026. Ja, lad os se, om det stadig virker i 2026. Der er en på mig, der er sgu en på mig. Er der? Pis. Han er kun én. Jeg kommer Du skal komme. med det samme. Ja, jeg kommer til at bruge alle mit træ på det her. Ja, det er fint. Skynd dig. Ja, Okay. jeg sværger, jeg sprinter så hurtigt jeg kan. Nej, de er fucking to. Jamen, det kan være, at jeg kan beam den ene. Jeg jetpack. En ramt 70. Ja, jeg jetpack. 93. Der er væk nu. Cracked. Nice. Skal vi push dem? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke noget skjold. Jo, kom. Jeg sådan lidt ikke. Oh my god! Bagfra! Okay, jeg kommer nu. Ja, jeg dør nok. Han er i min boks! Hvordan kan han være i min boks? Ramt 30. Crazy. Der er sgu en her. Nej, mener du det? Ja, kom her. Han er kun solo, hører jeg. Han er kun solo. Hvor er han? Ja. Jamen, Han indenfor sidder der, eller? han sidder inde i en big box. Men jeg har, hvad hedder det? Lasergun. Død. Nice. Marker, der findes vinduer. Jeg tror, det kan man ikke. Okay, nice. Og jeg fandt en sten, der er god. Jeg har næsten 5 også. Okay, nice, jeg begynder at bygge nu. Det ligger Nej, der. som om vi snart er her. Ja. Og du har alt dit træ deroppe og sådan noget. Ja, jeg bliver nødt til at flyve ind nu, ellers har jeg ikke noget hvid healing. Nej, jeg prøver også at vinde en hvid healing. Hold da fest. Ja. Fuck! Pas på. Vi bliver skudt ned. Flyv over til den anden del, hvis du kan. Meget skal zone, det skal 5. Abort mission. Hvorfor skyder de os ned? Okay. Jeg skal have alle ting på airdroppet, for jeg har... Hvad hedder det? Ingen våben. Nej, hvor cringe. Ja, jeg blev købt. Hvad er der? Bro, altså... Hvad gjort jer? Nå. Lad os se. 10% op. Jeg vil sige, det virker der nogenlunde. Ja. 10% definitivt. Ja. Jeg vil sige, det er ikke det værd.
Okay. Så vi skal lave pretending to be mannequins. Yes. Og det skal lige sige, at vi har prøvet mange spil. Vi har simpelthen ikke kendt den. Og nu er vi rimelig sikre på, at det er her. Lige inde i den der bygning. I den her gule en. Det er det. Er det? Jo, det er det. Det er det. Shit, jeg blev det. Det er slappet. Så kan jeg tage en shot. Jeg har ikke nogen ære. Og jeg har sukker, jeg har en sukker. Og så emoten. Det her kommer til at blive. Hvad skal jeg være? Hvad? Jeg er mig, den der over for mig. Ja, du mener. Jeg kunne ikke nå at fucking gøre, så jeg havde en dans. Hun så mig gøre emoten. Hun så mig gøre emoten. Okay. Jeg skal bare have på siden af. Ellers må du holde en af mine. Ja. Og så virker bandagen nok bedre. Ærlig. Jeg har fundet en fin nok dans, men problemet er bare, at den står ikke op. Jeg sidder ned. Oh my, det er ikke særlig godt. Jeg har en god landing. Der er nogle lander. Okay, så skal du bare få så meget lyd som muligt, okay? Jeg skal lægge også en armpump til dig der. Mor. Der ligger bandage, hvis du kan holde dem. Men det er kun hvis din emote og spiller musik. Nå, men prøv lige at dans. Er der musik på, er der ikke? Jeg kan ikke høre det. Jo, så bare. Og den bare heller ikke så lang tid. Ui, der kommer nogen. Der kommer nogen på mig. Du kan se. Han løb forbi udenfor. Udenfor. Han står. Han køber noget i vendingmaskinen sådan lige ved siden af. Han står ude foran vending. Han kommer ind. Nej, vent, hvad? Jo. Han åbnede døren. Han åbnede døren til højre. Ikke kig, Nikolaj. Her var det nu. Okay. Nej. Bare så jeg ved det. Det her er ikke en betalt skuespiller. Jeg rykker mig ikke en tand. Umuligt, bro. Hvis han rykker sig ned, han er solo lige nu. Jamen, han hopper lige over mig, seriøst. Prøv lige at købe med self-revive eller noget. Han kommer ind for. Nej, okay. Shit. Han løber bare frem og tilbage ud foran. Nu så han løbet væk. Ja. No way, vi Men vi prøvede zone igen. No way, vi overlevede det der. Okay, så lige nu virker det lidt og ikke. Lige nu Eller sidste gang der solgte vi faktisk, men lige nu virker det. Okay, så jeg tror vi skal rotate snart. Ja, det tror jeg også. Okay. Jeg går ej. Løb. Så måtte han da være med. Der lander en ved dig. Altså, der er en, der lander hernede. Vent der. 23. Cracked. Low-key pusher. Jeg har så mange mats med. Kom her.
Jeg deler dem med dig. Kom ind. Jeg tror, vi er nødt til at spille Nej, kom. endgame. Jeg er nede ved dig. Jo. Oh my days. Jeg kan ikke Der komme lander op. en på mig. Jeg kan ikke Fedt. Død. Nej, du er så sindssygt. Jeg sætter bag mig. Klarer du den? Ja, han skødte mig bare, så jeg mistede alt mit shield. Ja. Kom. Bare forbi. Der sidder nogen inde i boksen. Ja, det er lige bare. Kom her. Kom her, bro. Kommer nu. En før. Så det er dig, der skal wingshoot. De sidder deroppe. Jo, der er I sidder en der. Okay, jeg popper med jeg er med. Øj. Så kommer solen. Ja, der ligger medkit på min krop. Godt nok. Okay. Jo, en Nice boy, fjerdeplads nice for boy. camp hele spillet. Det er low-key godt. Okay, det tager lidt lang tid, men det er sjovt at gøre. Jo, Altså, det er helt klart det værd. Helt klart. Vi kom- Okay. Vi kom i top 8 bare ved at stå det samme sted. Det er faktisk godt. Altså, Nå. det er helt klart det værd. Så! Okay, og hvis I ikke forstår, hvad snemand betyder, så er det fordi, vi skal have de her snemand og gemme os ind i dem. Bare sådan der. Yes. Jo, det her er jo Winterfest Cabin. Hvad? Stop. Det lander en. Hvad pushable? Er vi dumme? Ej, hvor er han? Her tjekker, der er nogen hernede. Jeg tror, han er hernede. Jamen, ikke push for hårdt. Nå, kom. Han sidder bag den der ting. Jeg healer. Han sidder bag der. Hjælp mig! 22. Cracks. Så low. Død. Nice. Jeg dræbte en. Også. Jamen, jeg har dræbt teammaten. Nej, vi lader dem bare stå her, fordi folk, de tror jo hele tiden, det har været her. Okay, det der, det er lidt sygt meget obvious. Vent lige, jeg lader som om, der har været en fight her. Hvordan det? Og så hot builden, Alexander. Så det ikke ser lige så. Ja. Kom ind. Og så den her. Og så crouch. Let's go. Nej, jeg skal sgu da lægge loot derinde, hvor ham der han er edited, så det ser mere Det er rigtigt ud. lige meget. Ja, der er footsteps. Fuck! Skal jeg komme? Ja. Bro, hvad? Zero ping. Nej, bliv der. Hvad har man gang i? Jeg kan ikke sætte det her til land! Så er jeg mig, der fik killet! Det er lige meget, vi går ved champion. Juhu! Let's go. Let's go! Meme det er lidt stress en til mærkelig måde at champion. komme champion på, men vi skulle i champion. Ærligt. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Og glem nu ikke at like og subscribe. Yes. Vi ses.